Jeg vil gerne spørge dig om, I køber økologi derhjemme. I går efter at købe økologiske varer. En lille smule. En lille smule. Ikke alverden. Ikke alverden. Hvorfor ikke? Fordi det er dyrere. Det er dyrere. Det er økonomi. Ja. Sådan lidt. Det økologi I køber, er det plantevarer eller er det kødvarer? Ja, grøntsager. Det er grøntsager. Ja. Hvorfor vælger I at købe grøntsager økologisk en gang imellem? Fordi jeg mener, det er det, der er sprøjtet. Ja, det er sundere. Ja. Det er sundere. Det er det, man hører. Ja. Hvis jeg så fortæller dig, at alle undersøgelser faktisk her på det sidste, de viser, at konventionelle varer indeholder flere vitaminer, fordi du må tilføje kvælstof til dem, så de udvikler flere vitaminer og proteiner. Ja. Hvordan reagerer du på det? Det er sikkert rigtigt. Det er sikkert rigtigt. Men er det lidt den generelle holdning, at det er det, man hører i medierne, Ja. at det er det, der er sundere, men det måske ikke altid er virkeligheden? Ja, det er rigtigt. Det tror jeg bare var det. Ja. Tak for lejligheden. Det er ordentligt.